Der kan se vi igen 1-0 sejr over Japan, men hvad tager du med for opgøret her? Jamen, en masse fight og et clean sheet, vil jeg sige. Vi mangler lidt energien i starten af kampen og får kæmpet os tilbage i den. Jeg vil sige, selvom at vi laver nogle fejl her og der, så kæmper vi os igennem kampen og får en sejr og et lidt heldigt mål til sidst, men det er også det, der skal til nogle gange. Og hvad for dig selv og resten af forsvaret? Nu er det to kampe med clean sheets, både mod Sverige og Japan, to modstandere, der ligger i lige omkring top 10 i verden af Japan, og Sverige nummer 3 i verden på verdensranglisten, ikke? Jo, det er rigtig vigtigt, især mod de her top 10-11 hold, at vi kan holde et clean sheet og dermed også få en sejr, når vi scorer et mål. Og så som forsvarsspiller er det jo rigtig fedt, at ikke at lukke et mål ind. Hvad er det, vi gør godt defensivt, synes du? Vi står bare godt sammen. Vi står rigtig godt sammen de sidste 20. Forsvarer feltet godt og giver dem egentlig ikke rigtig nogen store chancer. Hvis du også lige bare til afslutningen her kan sætte et par ord på de kulisser, du synes, du har mødt. Først med de 800 fans, danske fans i Sverige, og så med det, der var her på Odense Stadion. Hvordan synes du, det har været? Jamen for det første, så er det mega fedt at se, at der er så mange, der kommer til en udbanekamp. Malmø er rigtig tæt på Danmark, men det er jo ikke selvsagt, at der kommer mange danske tilskuere. Det var mega fedt, og det følte næsten som en hjemmebane nogle gange, fordi man bare kunne høre dem hele tiden. Og så også i dag et mega fedt fremmøde, og det er bare dejligt at føle den støtte fra de danske fans. En rodet omgang. Jeg synes egentlig, vi starter rigtig fint med at kan spille den, og det, men det bliver lidt hektisk til sidst. Og ja, vi har jo ikke rigtig bolden i anden halvleg. Der er de meget boldbesiddende. Det betyder også, at der kommer til at være en del spil ned omkring vores eget mål. Hvor presset føler du, vi er? Selvfølgelig er vi presset til tider, men jeg synes egentlig overordnet set, vi har fint styr på det. Og vi får dem egentlig lukket ned for de helt store chancer. Hvordan er du tilfreds med det, du selv leverer derinde? Altså, der kommer, som du siger, lidt pres på til sidst, og der kommer også nogle afslutninger på kassen og sådan. Overordnet set fint nok tilfreds. Der er nogle ting, jeg gerne lige ville have gjort bedre, men overordnet set fint tilfreds.